Sofie Svag, hvert år, der kårer Spillerforeningen og de kvindelige fodboldspillere i Danmark, der kårer de jo årets talent, og flertallet af dine kolleger har i år valgt at pege på dig. Så tillykke med hæderen. Tusind tak. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder meget, at ens holdkammerater og kollegaer har stemt på en som den bedste i hvad det hedder, ungdommen, så det er mega nice. Det er mega nice, siger du. Er det et meget godt skulderklap at få? Ja, det er selvfølgelig meget godt skulderklapper på. Det er selvfølgelig altid rart, at de synes, at man gør det godt. Så det giver selvfølgelig en masse selvtillid. Hvad er din egen fornemmelse sådan af dit fodboldår? Altså, du har vel også en fornemmelse af, at det er gået ret godt for dig? Ja, men det har gået ret godt i forhold til, at jeg er blevet solgt til Wolfsburg, jo. Og så har det jo været sådan lidt et mærkeligt fodboldår på grund af corona, jo. Men altså, jeg synes jo, jeg har gjort det godt. Så ja, jeg er da meget tilfreds med at få prisen i hvert fald. Ja, som du selv lige er inde på, Sofie, så har det jo været et lidt anderledes år, og det har det været for mange mennesker på grund af den her corona. Så hvad har det været for et år for dig også, som synes du har skulle bo i udlandet også, tænker jeg, som en ung pige, ung kvinde, skal bo i udlandet under den her coronapandemi? Ja, så jeg boede jo i Sverige til at starte med. Og der var det faktisk altså helt normalt. Der var alt jo åbent. Så på den måde så mærkede jeg det ikke rigtigt. Hvorimod når vi så kom med landsholdet, så kunne man godt mærke, at der var lige lidt mere strikse regler. Men altså det føles altså godt. Jeg synes ikke, man har kunne mærke det store i forhold til, at det er så alvorligt. Jeg synes, det har været gode DBU, især til ligesom at danne nogle gode rammer for os, når vi har været afsted. Og når man er sammen om det, så er det jo fint, jo. Men selvfølgelig er det lidt mærkeligt, man savner jo tilskuere, og ja, og det er lidt irriterende at gå med mundbind hele tiden. Ja, det står godt. Men det her med, altså netop som du selv siger, du spillede jo i Sverige, før du nu skiftede til Wolfsburg. Så de greb jo den her corona lidt anderledes an i Sverige, end man har gjort mange andre steder i verden. Så var det lidt underligt, at alt egentlig var sådan næsten normalt, eller hvad? Ja, det var lidt mærkeligt, også fordi jeg snakkede med min familie hver dag, hvor de sagde sådan, nej, nu er det her lukket, nu går man så mange sammen. Så det var lidt mærkeligt, at man bare var over på den anden side af broen og bare sagde, at alt er helt fint her. Men sådan er det jo. Så I var heller ikke påvirket rent fodboldmæssigt, da du spillede i Sverige? Altså kun tilskuermæssigt, men ellers så var det meget det samme. Jo, så skulle vi jo have mundbind på, når vi rejste i busserne nogle gange, men ellers så var det meget normalt. Ja. Og hvis jeg lige sådan, nu tog du selv lidt hul på det, hvis jeg sådan lige skal riste din karriere op, så er du 20 år, du spillede fra 2017 til 2019 for Brøndby, inden du så skiftede til FC Rosengård i Damallsvenskan. Hvis jeg taler svensk, så er det nogenlunde på den måde, jeg vil sige Damallsvenskan. I november 2020, der underskrev du så en treårig kontrakt med tyske Wolfsburg, som du lige har taget hul på, den her kontrakt, kan man sige, gældende her fra januar 2021. Hvad har det lige været for en start på en fodboldkarriere? Altså spil i Brøndby i et par år, så skiftede du til svensk fodbold og nu tysk fodbold. Sådan, var det det, du drømte om, da du var helt ung? Du er stadigvæk ung, men da du var helt ung. Altså dengang jeg spillede de der ungdomsfodbold, der har jeg jo altid drømt om at komme op på det allerhøjeste niveau og teste mig selv af. Så jeg har faktisk altid haft en plan sammen med min far om, at vi snakker meget fodbold derhjemme, med at jeg ligesom skulle tage det der mellemstep, inden jeg ligesom kom til det helt store. Så faktisk alt det, jeg har opnået og gjort, det har faktisk alt sammen været planlagt selvfølgelig. Og så en masse træningstimer til, ikke? Men det var sådan den vej, jeg gerne ville gå. Så jeg er meget tilfreds med at sidde her i dag i hvert fald. Det er en meget god planlægning, kan man sige. Ej, det er meget godt tænkt, at jeg ligesom ikke går fra Brøndby direkte til det af de bedste hold. Men man ligesom har det der mellemsted på svensk, at altså, fodbold det er også rigtig godt. Så der fik jeg ligesom udviklet mig endnu mere, så jeg var ligesom helt parat til det bedste hold i verden, eller et af dem i hvert fald. Så du vidste godt tidligt, dig og din far vidste godt tidligt, at du kunne blive ret god, eller hvad? Jamen vi har jo, altså jeg træner og knokler jo mega hårdt, og jeg har bare altid gået efter det. Jeg har været meget målrettet,
Så har jeg jo bare udviklet mig mega meget, så det er jo bare, selvfølgelig man drømmer jo altid om det, men selvfølgelig kræver det jo hårdt arbejde, og det synes jeg også, jeg har gjort, at stå her i det i hvert fald. Hvornår er det, Sofie, at det sådan går op for dig og din far, at du er faktisk ret god, og at hvis nu du så lægger de der mange timer i det, som det også kræver for, at man når op på øverste hylde, sådan, altså, hvornår går det op for dig? Hvor gammel er du der? Jamen, jeg synes altid, at jeg har været altså ret god i mine ungdomsår, men der er selvfølgelig mange i min alder stadig, der falder fra, hvor jeg har bare altid bare haft fodbold, så bare gået efter det, så altså, jeg ved ikke, hvornår jeg ligesom opdagede, at jeg kunne nå så og så, så langt, men det kommer jo bare, når man knokler hårdt, kan man jo sige, så får man jo tilbud, og så går det jo op for en, at man er egentlig god nok. Så jeg tror egentlig bare, at det, når trænerne og dine kammerater, holdkammerater, giver en ligesom et ros, og sådan, så tror man jo mere på det. Ja, du siger, at mange af dine holdkammerater sådan på et tidspunkt giver op så, eller dropper ud af fodbolden igen. Sådan. Det var aldrig et tema for dig. Altså, du var meget hooked på fodbold, og at det var det skulle være, eller hvad? Ja, jeg har altid gået på, jeg gik på eliteskoler, hvor vi havde morgentræning. Og ligesom, men inden der jeg startede på de der eliteskoler, der var der jo selvfølgelig mange, der dyrkede sport, men de faldt ligesom fra, jo ældre man blev, hvor jeg bare altid elskede at komme til træning, og elskede min holdkammerat og haft det mega godt, så jeg har egentlig bare levet hverdagen i det miljø, og så skiftede jeg til de der eliteskoler, hvor jeg også gik lidt på Falkonærgården, det var også i Danmark, men der har jeg jo altid gået i klasse, så med nogen, der også ville det, ligesom jeg ville, og derfor har det jo været lidt nemmere, så man har været sammen om det på den måde. Jamen, ja. Og nu er det jo heldigvis blevet meget mere almindeligt i dag også, at piger spiller fodbold, kan man sige sådan. Men hvorfor var det, at du blev bidt af fodbolden? Altså, og hvorfor var det, du blev hængende? Jamen, det er fordi, at jeg er faktisk vokset op i en fodboldfamilie. Min mor var spillet, min bror spiller stadig, min far spillede, og min søster spiller også nu, så jeg tror bare, at det har ligget til familien at ligesom spille fodbold. Ja. Så I har bare spillet en masse fodbold i haven og eller på græsplænen med drengene og så videre også? Ja, præcis. Jeg har spillet meget i haven sammen med min bror og far, så det har jeg i hvert fald hjulpet. Og så har jeg altid set op til min bror, da jeg var lille, og så gik jeg bare i fodbold så hele tiden, så jeg tror bare, det blev meget nemt til mig, at jeg ligesom skulle spille fodbold. Og det her, hvad giver det? Altså sådan, eller hvad har det givet dig sådan det her med så også at spille, for eksempel med din bror? Altså spille med en dreng og spille, altså har det hærdet dig noget mere, han har sagt, tænker du? Lad mig sige, jeg har lært at få bruge min fysik i hvert fald med mor, jeg var lidt hård en gang. Men altså det har jo bare, ja, det er jo bare for sjovt, når vi spiller ude i haven, men jeg synes bare altid, det har været sjovt at røre en fodbold. Så hyggen omkring det og sammenholdet, det synes jeg bare altid var mega fedt. Så hvis jeg lige vender tilbage til det her med din karriere, det var ligesom det, som I havde planlagt, der er din far, altså skiftet fra Brøndby og så til svensk fodbold for at få sådan en mellemstation, inden du tog det store skridt ud til en af de bedste klubber i verden. Så nu er du altså i Wolfsburg. Så hvorfor det skridt i karrieren? 20 år er du? Jamen, jeg tænker ikke så meget på min alder, når jeg tænker på, at jeg skal skifte. Jeg tænker mere på, hvor jeg er i forhold til mit niveau, og hvor meget jeg har brug for at udvikle mig. Og jeg synes egentlig, at jeg godt, altså har en god pakke nu til ligesom at spille på et af de bedste hold. Selvfølgelig endnu vil udvikle mig endnu mere. Men ja, jeg føler, det er det rette for mig. Det var også derfor, jeg gjorde det, fordi nu har jeg jo mange år endnu til at spille fodbold, men jeg følte ligesom, at timingen var god, og jeg følte mig klar mentalt også, så det var egentlig derfor, jeg gjorde det, og så synes jeg, at grunden til, at jeg valgte ligesom Wolfsburg, det var ligesom fordi, at det er en mega fed klub, det er et professionelt opsætning, eller hvad man siger, og den måde, de spiller på, den synes jeg passede mig ret godt, så det tænkte jeg, hvorfor ikke tage chancen.
Ja, det er jo på en måde i en vis Pernille Harders fodspor, som du går, fordi Pernille startede jo også sin udlandskarriere i svensk fodbold, inden hun så også skiftede til netop Wolfsburg. Er det noget, du har tænkt over, at du er i gang med at lave en lille kopi der? Altså, jeg har ikke rigtig tænkt over, at det ligesom var hendes vej, men det er jo gået godt for hende, så jeg håber også, det går godt for mig nu. Men nej, jeg har ikke rigtig tænkt over, hvilken vej hun har taget. Jeg har bare taget imod et tilbud, og så blev det tilfældigvis det samme sted, så sådan er det jo. Fylder hun stadigvæk noget i Wolfsburg, eller hvad? Jamen, jeg har jo ikke lige rigtig startet nu. Jeg har ikke mødt pigerne. Nej. Jeg har kun mødt fysioterapeuten og direktøren for klubben. Men altså, når man siger, at det har Pernille sagt til mig, eller sådan noget, så siger de, ah ja, altså, så de... Altså, selvfølgelig er hun, der satte et fodspor der, når hun er en af verdens bedste. Og en af verdens bedste, det drømmer du vel også om at blive? Jamen, jeg er ikke den type, der går ud og siger, at jeg vil være verdens bedste. Nej. Jeg er mere den type, der går efter små mål hele tiden, og så se, hvor god jeg kan blive. Selvfølgelig går jeg efter at blive den bedste på min position, men i verden, det gider jeg ikke at gå ud og sige. Det må vi se. Det ser vi til. Så hænger det op på det på et senere tidspunkt. Så kan vi jo snakke sammen om nogle år måske, hvis du når det mål. Men Sofie, nu er du modsat Pernille, så er du også modsat hende, så er du jo forsvarsspiller. Nu sagde du, at du altid sådan set lidt op til din bror også, og spillede meget sammen med ham og sådan. Men hvem har du ellers sådan, har du skelet til nogen for at hente inspiration? Har du haft nogle idoler eller noget? Jamen, jeg har haft et idol, der hedder Marcelo fra Real Madrid. Vi spiller ligesom lidt samme position, og den måde, han er meget offensiv, laver mange indlæg, kommer med i felt, så ham så jeg lidt op til. Men ellers ikke rigtig, jeg har haft nogle idoler. Ja. Og ham er det jo gået meget godt, så hvis du bare kan kopiere ham, så er det også okay. Nu må vi se. Jeg håber det. Men det er sådan en af dem, det er sådan en type, som du godt kan se noget af dig selv i, simpelthen. Ja, det vil jeg sige. Den måde, han er offensiv på, og ja, indlægsspiller og gå ind mod en. Så ja, der vil jeg godt kunne se mig selv. Selvfølgelig ikke mig selv på niveau, men altså sådan... Jo, men stilen. Ja, spillestilen, ja. Ja, ja. Du fik debut for A-landsholdet, det er snart 2 år siden i virkeligheden, og er noteret indtil nu, tror jeg faktisk, hvis ikke jeg har skudt helt ved siden af, så er det 15 A-landskampe og et enkelt mål faktisk også. Det var vist i en kamp, hvor I var 14-0, tror jeg, ja. Du tror. Hvordan var det at få debut for A-landsholdet? Var det så også en del af din far og din egen planlægning? Nu siger du sådan, I har jo planlagt din karriere lidt. Nej, vi har ikke planlagt, men vi har bare talt om, hvilke step, der vil være gode for mig i forhold til at udvikle mig mest muligt. Men vi kan godt kalde det en planlægning. Men altså, det var jo altså, kæmpe stort. Det er jo det, man drømmer om, når man er en lille pige, der spiller fodbold, og kommer op med de helt store. Og så repræsentere sit land, det er jo bare det største, man kan jo i Danmark. Så jamen, jeg var mega glad. Mega glad. Kæmpe drøm i hvert fald. Ja, hvad betyder det for dig at spille på landsholdet? Jamen, det betyder jo altså mega meget for mig. Jeg synes, det er en mega fed. Hvad skal man sige? Jeg synes bare, det er mega fedt at være sammen med nogle af de bedste i Danmark. Og så ligesom, når man har kunne se op til dem, imens man var lidt lille, og så lige pludselig spille på hold med dem, det synes jeg er mega nice. Jeg har jo set mange af dem i TV'et, da jeg var lille, så det at stå der med dem, det var lidt specielt for sig. Ja, er det ikke sådan lidt surrealistisk så? Det er lidt mærkeligt, når man er vant til at se dem i TV, og har set dem på stadion eller et eller andet, og så lige pludselig stå der. Men de er jo mega søde, så det føles virkelig naturligt, når man ligesom mødte dem. Ja, så er man vel bare en på holdet, ikke? Altså tænker jeg, så er det jo ikke, altså om der så er ellers forskel og så videre, det er jo lidt lige meget, når man nu spiller på samme hold. Ja, præcis. Altså jeg synes, vi er ret gode på landsholdet til ligesom at acceptere hinanden, og vi går ikke så meget op i, hvor mange år den ene eller den anden er. Jeg synes, vi har det mega godt sammen og et mega godt sammenhold, så det er selvfølgelig mega fedt. Og så er det jo EM næste år. Der skulle dit navn, Sofie Svabe, vel gerne stå på holdkortet? Ja, det må vi da håbe, det gør. Men det er vel et kæmpe mål for dig, eller hvad?
Ja, selvfølgelig. Det var lidt ærgerligt på grund af corona, det blev rykket selvfølgelig, men så har man ligesom et år mere til at udvikle sig mere, som man, når man står på den store scene, at man ligesom shiner. Men jeg håber selvfølgelig, at jeg kommer med. Det går i hvert fald efter. Og hvad er dine forventninger, Sofie, så til at skulle starte i Wolfsburg nu her? Nu, altså, som du sagde, du har ikke rigtig mødt pigerne endnu, men du har mødt fysioterapeuten osv. Men det er jo en af de, det er jo en af de bedste klubber, også i, de bliver tysk mester og så videre, det bliver de jo næsten hele tiden. Så det er jo en af de bedste klubber også i, i Europa det hele taget. Også sådan, altså, hvad er dine forventninger til at skulle spille i så stor en klub? Er du fast mand på den der bak-position fra første dag, tænker du? Ej, jeg tror ikke, jeg er ligesom fast mand til at starte med. Jeg skal selvfølgelig bevise mit værd, men det er også en af de måder, man ligesom tester sig selv på, ligesom at tage en chance, se hvor man står i forhold til en af de verdens bedste hold. Men jeg går da stærkt efter det. Det er et af mine mål at etablere mig på holdet. Men nu må vi se, hvordan det går her i opstarten, så håber jeg selvfølgelig, at jeg får masser af spilletid. Og du føler dig klar til det skridt nu i din karriere? Ja, 100%. Ellers havde jeg ikke gjort det i hvert fald. Nej, hvad er det, der får dig til at føle det? Altså, fordi det er jo, du har ikke været ret lang tid i svensk fodbold, jo. Nej, jeg ved ikke lige, hvad der gjorde, jeg følte mig klar. Jeg tror bare, da tilbuddet kom, så følte jeg, så kunne jeg mærke ind i mig selv, at ja, hvorfor ikke gøre det? Hvorfor ikke tage en chance? Så jeg følte, at jeg havde udviklet mig mega meget, så jeg følte ligesom, at jeg var klar til næste step. Nu havde man ligesom været der og spillet i to sæsoner jo. Og prøve det, så vil jeg gerne prøve noget nyt. Selvfølgelig, det kan godt være, at nogle folk siger, at det er måske lidt hurtigt, men når man er klar, så kunne jeg ikke se, hvorfor jeg skulle sige nej. Og jeg går ud fra, at du også har fået den der store opbakning til det her skifte, også fra din familie, sådan, fra den der fodboldtossede familie også, som du selv siger, at I også er. Har du ellers sådan i løbet af din tid sådan fået nogle kommentarer til, jamen, hvorfor i alverden satte du på fodbold og så videre? Altså, du skulle da tage og gøre noget andet, eller? Nej, det har jeg faktisk aldrig fået ud. Jeg har altid blivet mødt med nogle positive ting, så ja, nej, det har jeg faktisk ikke prøvet. Så du har aldrig tænkt på, at du skulle noget andet? Det har hele tiden, du har været meget målrettet omkring det her med fodbolden. Ja, jeg har aldrig tænkt over en anden vej, faktisk. Det har bare altid været fodbold. Jeg droppede også ud af gymnasiet for at følge min drøm, så det har bare altid været fodbold, jeg har sat sig på og været min drøm i livet. Så nej, der har ligesom ikke været et andet valg. Ja. Hvad vil du gerne nå, så Sofie? Altså, hvad vil du gerne nå med din fodbold? Jamen, som jeg sagde, blive den bedste på min position, vil jeg rigtig gerne opnå jo. Det er en kæmpe drøm, hvis man bliver det. Så opnå titler med landsholdet, vinde noget der, vinde på klubplan, og så må vi se, hvordan det går. Men det er i hvert fald de største ting, man kan opnå. Måske vinde en Champions League, men ikke? Det se. Nå, men det er vigtigt at drømme. Ja, præcis. Det er altså godt, som står. Er nogle gode mål. Nogle gode drømme, det skal man jo have. Præcis. Ha' et eller andet at stræbe efter. Så men det her med, tænk lige sådan på her til sidst, det her med sådan at bo i udlandet også. Nu har du prøvet at bo i Sverige. Jeg ved godt, du siger, det bare lige var på den anden side af broen. Og nu bor du så i Tyskland. Altså, hvordan er det i sådan en ung alder, 20 år? Og er der ikke nogen gange, hvor du sådan savner din familie derhjemme og spiller med din bror på græsplænen? Jo, altså selvfølgelig savner man jo sin familie. Men jeg tror bare, at jeg har vendt mig lidt til, at også når jeg har rejst så meget, at man ligesom har lidt mere afstand til familien. Selvfølgelig savner jeg dem hver dag, jeg snakker meget med dem. Men det er jo ikke værre at tage på 3 år på college, for eksempel, eller tage 1 år på efterskole i Jylland, for eksempel. Altså, så den måde prøver jeg ligesom at så tænke over, at jeg sidder her nu og forfølger min drøm, og min familie vil altid være derhjemme, så. Ja. Så ser du det også lidt, at fodbolden i virkeligheden også er en adgangsbillet for dig som sådan et ung menneske, også til at få nogle oplevelser i udlandet også? Ja, selvfølgelig. Jeg har jo rejst mega meget allerede. Nogle lande, jeg ikke ville selv rejse til, i hvert fald, hvis jeg selv kunne bestemme, men så ser man jo det, så selvfølgelig får jeg mega mange oplevelser. Træningslejre, hvis man kommer et sted, varmt sted, og ja,
Så jeg får masser af oplevelser, så det er mega fedt. Og så Ja. bo i Tyskland, det er der ikke så mange, der får lov til, så det glæder mig da også til at opleve at bo i Sverige og sådan. Så ja, det er da fedt at prøve i hvert fald. Er du god til tysk? Altså, jeg havde tysk i folkeskolen og lidt på gymnasiet, så jeg kan sådan nogle ting, men flydende, det vil jeg ikke lige sige, jeg kan. Det kan være, du bliver knivskarp til det om lidt. Ja, jeg skal starte op med undervisning, når jeg starter op, så det bliver mega godt. Jeg håber, jeg får det lært hurtigt. Ja, så der er forhåbentlig også masser af oplevelser til dig endnu i udlandet også. Og på et eller andet tidspunkt, nu var vi jo lige inde omkring Pernille Harder, på et eller andet tidspunkt, så skal du også have vippet hende af pinden på det her, på den her plads, som hun sidder på som årets kvindelige fodboldspiller i Danmark. Nu er du blevet årets talent, så på et tidspunkt, så tager du vel skridtet op, og så vipper hende af den pind også. Nu må vi se. Måske bliver det først, som stopper sin karriere. Ej, jeg ved det ikke. Vi må se. Jeg håber, der en dag, jeg bliver det også. Men nok ikke lige, mens man lidt har det shiner, så går det nok ikke. Men jeg går efter det. Sådan. Og forløbig i hvert fald stort tillykke med hæderen så som årets talent i det mindste i hvert fald. Og det er også en fin hæder, bestemt. Tak. Og Sofie, tusind tak, fordi at du lige tog dig tid til at snakke med mig i nogle minutter her. Og så må du have stort held og lykke med den nye tyske udfordring. Det bliver spændende. Det bliver mega spændende, men tusind tak i hvert fald. Tak for din tid. Det var så lidt.